Etappen er gået. Og kører nummer 4. Hvad der sker heroppe i faldet, og de vil koste kører nummer 4 en placering. Men de 3 første, det er kører nummer 2, 6 og 4. Men Christian Lundgaard har klart lagt sig i spidsen foran Nordvold og Frederik Høst. Og vi skal have kadet juniorerne frem til start. Og man skal være opmærksom på, at i de 3 første klasser her, der vil der blive brugt blåt frame og rødt kryds, som betyder, at den pågældende kører er ved at blive overhalet med en omgang, og derfor skal køre i depot, skal Christian Lundgaard kører foran kører nummer 6 Nordvold. Og foran manden med den hurtigste tid, Frederik Vesti, 33.864. Så nummer 4 er i stand til at byde Christian Lundgaard lidt konkurrence i det her finale. Christian har jo så at sige været suveræn i de andre hit. Det ser dog ud som om, at de måske har lidt mere skår i Christian denne gang. Og nu er han forsøgt her. Stillingen nu er kører nummer 2, 4 og 6. Og det gav selvfølgelig Christian Lundgaard noget luft, det der, at de 2 ligger og slås. Christian har nu et forspring på 0,46. Tre forser har lagt en tydelig afstand til starten nummer 4, som er 46. Nummer 46, Madsen i Hansen. Der er 2,5 sekunder bedre efter. Christian Lundgaard